Ja, jeg hedder Frederikke Juel Vedelsby, og jeg er uddannet fra Kunstakademiet i Malmø, Kunsthøgskolen i Malmø. Og jeg er virkelig glad for, at jeg er her i Bror Hjorts hus og skal stille ud. Jeg var meget taknemmelig at få stipendiet, Bror Hjorts stipendie for tegnere. Så jeg har set frem imod at skulle udstille her, og har jobbet med en specifik udstilling til det her rum. Og ja, altså udstillingens titel er Let Me Know If You Get This, og stammer fra en sms, jeg har modtaget fra en kompis, der bor i San Francisco. Og hun bor på et hotelværelse permanent. Og hun er lige så gammel som Bob Dylan, born the same day and the same year, det har hun fortalt. Men hun har lige lært at sms'e, altså hvordan man sms'er, så jeg fik en sms af hende, hvor der stod, let me know if you get this. Og det synes jeg passede fint i universet, i det her univers. Ja, og der findes tegninger udelukkende på udstillingen, som er oliekridt på flettet papir, og der er mange tegninger. Jeg laver min egne oliekridt, hvor jeg smelter sammen og blander sammen pigment og ulike ting. Og det har haft en stor betydning for tegningerne, at jeg er begyndt at gøre det selv. Altså, der er sket en udvikling i, at jeg ligesom er med helt der i processen og lave kridtene. Altså i de kridt, jeg selv laver, kan jeg ligesom selv styre, hvor mygge de skal være. Eller, så det er bra for mig at selv lave dem, fordi jeg kan finde ud af, hvilke nuancer jeg vil bruge, og hvor bløde de skal være, hvor mygge de skal være, eller hvor hårde. Så det har en stor betydning for udviklingen af tegningerne. Ja, altså tegning er en daglig praksis for mig. Altså, jeg jobber hver dag med tegning, og det er ikke noget, jeg skal vente på, at hvornår skal jeg tegne. Altså, jeg kan tegne når som helst, hvor som helst. Altså, det er noget, jeg dyrker og gør dagligt som en praksis, så det er ret vigtigt for mig at gøre det ofte.